Mit hemmelighed er nok, at jeg kan ride. Det er godt til, at jeg kunne sætte mig til ridning i et halvt års tid. Så. Det var nok der, hvor det var, at ham i tackle, han var en yard fra at komme ind, og så kommer jeg og tackle ham, da han ikke nåede at komme ind. Ja, det er nok marshmallow. Min frys super held, det er nok Spider-Man. Det er nok at komme ud og sådan tackle sådan lidt hårdt, og så også spille mod nogle andre. 1, 2, 3, 4!